Denne film er lavet for at øge din sikkerhed i tilfælde af brand her i Republikken. Opdager man, at det brænder i et sådan omfang, at det ikke kan kontrolleres, bør man forlade lokalet og efterlade sine ting. Det er en god idé at lukke dørene til ildens oprindelse. Fortæl dine kolleger, at det brænder, og at I bør forlade lokalet. Huset brænder, vi må forlade lokalet. Vær opmærksom på, at det ofte er røgen, der er det skadelige ved en brand. En god idé er at tage en våd klud og holde op foran mund og næse. Vælg den nærmeste flugtvej, hvor du og dine kolleger kan komme sikkert ud. For at undgå røgforgiftning, gå ned på alle 4 og kravl til sikkerhed. Republikken takker for din opmærksomhed.